Jeg tror, vi skal gå derhen nu. Ved I hvad? Nu synes jeg, I tre drenge skulle tage en tur i ballongyngen, hva'? Ja, så kan I invitere onkel Georg og tante Gyda med. Ja. Jeg vil hellere den blå vogn først. Ja, det er rigtigt, Bertram. Når man er i Tivoli, så skal man først i den blå vogn. Tror du, Vinnie har mit maleri med? Det kan da godt være. Thank you.
Fik de maleriet? Det må de jo have fået. Jeg har det i hvert fald ikke mere. Mor, jeg så Vinnie derinde. Gjorde du? Du skal dog. Ja, så er det virkelig ikke. Jeg er komplet forvirret. Se, jeg kører ind med Geo og kommer ud med Vinnie. Hvad har han nu fundet på, Henry? Ved jeg ikke. Men vi må hellere se at komme væk, ikke? Kom, Gyda. Så går vi en tur rundt i haven og ser os lidt omkring, ikke? Jamen, hvad med Geo? Ham venter vi på. Vi skal nok finde jer igen. Ja, videre og pas på maleri. Lad dem nu bare more sig. Kan jeres onkel finde på noget? Ja. Kom. Nu er det vel ikke farligt? Der er ikke spor. Det kilder kun lidt i maven. Så er der en pragtfuld udsigt, Gytter. Se helt over til Sverige.
Se, der gærer over børnene. Ja, kom. Nu bliver jeg her. En opgang. Henry, Bertha, jeg fik det. Nej. Jo. Det var flot klaret, Geo. Tak skal du have. Det bliver museet meget glad for. Tak skal du have, Geo.
Ja, Georg, vi deler da dusøren.